Ubevidste fejl i Maple. Man skal huske at restarte, når man har defineret x til at være for eksempel 4, 5, 6 og 7, for ellers vil x være 4, 5, 6, 7 hele vejen igennem stykket. Man skal huske with gym, fordi man får mange flere muligheder for at lave forskellige kommandoer, som hjælper meget, når man skal lave for eksempel sin aflevering. Punktum eller komma, det skal man bruge. Man skal bruge komma, når man har flere forskellige tal, som for eksempel ovenover, hvor vi siger xd 4, 5, 6, 7. Og man skal bruge punktum, når det er, at man har for eksempel 5,4 plus 7,4. Så er der komma med opremsninger. For eksempel ligesom før, så skal man ikke bruge punktum her, men man skal bruge komma, fordi sådan er det bare. Og så skal man hernede, man skal huske at bruge de rigtige parenteser. For eksempel når man bruger lineær regression, så når man opremser de forskellige tal, så skal man huske at have de rigtige parenteser, som ikke er de normale parenteser, men de her lidt firkantede parenteser. Ja. Og her, så når man for eksempel bruger linjerække igen, så skal man huske at skrive det på den rigtige måde, fordi man tit kommer til at overse det, så man skal lige sådan være opmærksom på det. Husk tekst eller matematik. Man skal huske at skrive det i et rigtigt felt. Man har to forskellige felter. Den ene er tekst, og den anden er det her matematikfelt, hvor man skriver sin matematik ting i. Så man skal bare huske ligesom at skrive det rigtigt.